Filmer lige nu, Mads. Filmer lige nu. Ja. Så skal der kukkes. Æder mit GoPro. Loki, giv mig Mads' knald også. Giv mig din knald også.
Hvad fanden vi laver? Lad være med det. Og lige pludselig går det altså galt, så bliver jeg sindssyg. Og så vipper jeg af cyklerne. Ellers så bliver I hentet af mine gode venner. Lad være med det. I går var der i fjernsynet, hvis ellers I så fjernsyn. Med Blado. Han snuppede så nogen som jer. Er I klar over, hvad det koster? Det er rigtig dyrt. Det er rasende dyrt. Mellem 2 og 4.000 kommer jeg af med. Og hvis ikke den der er, som den skal være, så tager de knaller. Og så er der ikke mere at hente. Lad være for jeres egen skyld. Jeg har jer på kamera, både det ene og det andet sted. Men lad være med det. For det er for meget. Det er og det er så tydeligt, at det er ulovligt, det er slet ikke tvivl om. Den er ikke at sidde og grine, jeg Den er ikke ulovlig. Er den ikke ulovlig? Sikker? Ja, 100%. Så har I spillet ved udstødningen, eller hvad? Nej, det er fordi, der gik hul i den anden, så er jeg nødt til at købe en ny. Det var rigtig godt af. Jeg vil heller ikke, fordi vi prøver at irritere nogen, det var bare det, vi hygger os med. Det ved jeg godt, men det bliver de, for de kommer over til mig, for det jeg er den eneste, der så går i flæske på det, der sker her. Ikke? Og jeg går lige i flæske på dem, jeg er pisse ligeglad. Bang! Ja, men jeg lammer også,
det er forståeligt. Jamen det gør det. I hører det jo ikke så voldsomt, fordi jeg har snublekysen på. Ja, og vi er jo også vant til det. Nå ja, men jeg er selv vant til meget larm, hvor jeg kommer fra. Altså, jeg er gode gammeldags type med at skyde dyr og ting og sager og hele vejen igennem. Så, og I kommer formodentlig over fra Holmehave. Eller hvad? Bor I derovre? Det lyder som om I kører over. Ja, derovre. Ja. Så det er bare det, du var så godt i stanse, så vi lige kunne få en snak om det her. For det er lige pludselig, så ender det op i noget voldsomt noget. Og det er der ingen grund til, fordi jeg er da helt sikker på, at jeres forældre ikke vil blive begejstret. Nej, heller ikke. Det tror jeg sgu ikke. De får jo bestemt, hvis gutterne kommer og spillerne og får et bødeforlæg og så videre, så bliver der ringet til jeres forældre. Og det er sgu heller ikke. Det har jeg også prøvet. Jeg har også selv været rundt, så jeg ved godt, hvad det vil sige. Men det er fint nok. Det var bare det. Jamen, så tænker jeg, at vi kører videre. Ja. Det er I da meget velkommen til.